Nogen er bare skabt til at vække opsigt, til at blive beundret, til at forføre. Fornemmelsen af samtaler, der stopper, hoveder, der drejes, blikke, der siger alt. Jeg synes også, alt den opmærksomhed var lidt underlig i starten. Men mon ikke ejer af den nye Astra også finder sig til det? Opel. Wir lieben Autos. Kom ind og prøv hos Opel.